Forelæsningen i dag handler om, hvorvidt der er et skjult potentiale i den offentlige sektor. Potentialet findes i form af en motivation blandt de offentlige ansatte til at gøre noget godt for andre og samfundet, når de leverer offentlige ydelser. Forskningen begynder at pege på, at der findes sådan en sammenhæng. Hvis det er tilfældet, så er det også muligt, at man kan bruge den motivation til at lave bedre ydelser i den offentlige sektor. Men forskningen peger på, at det kræver, at der er overensstemmelse mellem motivationen og jobindholdet, så det, der motiverer de offentlige ansatte, også hænger sammen med det, de faktisk foretager sig, når de er på arbejde. Så det er således også et budskab, der forpligter den offentlige sektor til at sørge for, at det, der faktisk foregår i den offentlige sektor, handler om at levere gode offentlige ydelser, og ikke om unødig regulering og unødig bureaukrati. Forelæsningen i dag hedder Public Service Motivation, et skjult potentiale i den offentlige sektor. Og forelæsningen handler netop om, hvorvidt Public Service Motivation, som en særlig motivationsform, udgør et potentiale i forhold til at udvikle de offentlige serviceydelser. Forskningsfeltet omkring Public Service Motivation det opstod som en reaktion på en stigende kritik af de offentlige ansatte i 80'erne, især i USA, men det er også en bevægelse, der kendes fra andre lande. Som udgangspunkt så var hovedpunkterne på dagsordenen omkring Public Service Motivation for det første, at der måske kunne være et skjult potentiale, hvis de offentlige ansatte ikke kun var motiveret af at mele deres egen kage, men faktisk også var motiveret for at gøre noget godt for andre. Så hele den her forestilling om, at der er en sammenhæng mellem public service motivation og performance, det har sådan set været grundlaget for hele udviklingen af forskningsfeltet. Og det er den forventning, vi vil fokusere på i dag. Og det gør vi for det første ved at se nærmere på begrebet public service motivation. Hvordan defineres det, og hvad er det? Og for det andet ved at se nærmere på begrebet performance. Hvad er performance i den offentlige sektor? Hvorfor skulle der være en sammenhæng mellem de to ting? Og kan sammenhængen påvirkes empirisk? Og hvad så hvis den kan? Kan det så egentlig omsættes til bedre offentlige ydelser? Det er hovedpunkterne i diskussionen i dag. Når vi taler om performance i den offentlige sektor, ja, så er der det med det offentlige, at der er det mere end bundlinjen, der tæller. Den offentlige sektor skal egentlig ikke lave et overskud, men til gengæld er der mange andre mål. Der er en målsætning om, at den skal være effektiv, det skal være produktivt, man skal levere ydelser af god kvalitet, det skal være lovmedholdeligt, og der skal være en responsivitet i forhold til brugerne. Der skal være gode offentlige ydelser, men på mange forskellige dimensioner. Der er også mange forskellige, der har interesser i de her ydelser. Der er borgere, der er brugere, der er offentligt ansatte, der hver for sig kan have forskellige syn på, hvad god performance er. Der er også mange forskellige analyseniveauer. Nogle gange er der tale om en individuel performance, nogle gange er der tale om en organisation performer. Altså er det gode skoler, eller er det gode timer i klassen? Så der er mange dimensioner, der skal tages i betragtning, hvis man skal kunne vurdere den offentlige sektors performance udfølgende. Hvis vi for eksempel ser på, hvad der er mål for folkeskolen, ja, så kan man sige, at et mål det er altså, at eleverne skal have kundskaber og færdigheder, men de skal også have en lyst til at lære. Det er ikke nødvendigvis det samme. Det handler ikke bare om, at de skal have en masse eksamener, hvor de skal opnå nogle resultater, men man skal også bevare motivationen for, at de synes, det er sjovt at lære. De skal gøres forstrolige med dansk kultur og historie. De skal have en forståelse af andre kulturer. De skal forstå naturen. Og man skal også fremme den enkelte elevs alsidige udvikling, altså en almen dannelse. Så der er mange forskellige dimensioner, som folkeskolen skal performe med på. Derudover så skal folkeskolen også udvikle arbejdsmetoder og skabe rammer. Den skal udvikle erkendelse og fantasi. Man skal lære eleverne at tage stilling og handle, og de skal have tiltro til egne muligheder. Derudover så er der så også en opdragelse til demokrati og medansvar. Så det vil sige, at der er altså mange, mange forskellige dimensioner, som folkeskolen skal performe på. Og man kan sige, at det er meget sandsynligt, at der er trade-off mellem dem her. I den situation, hvor man arbejder med demokrati, ja, så arbejder man måske mindre med at lære børnene at læse. Så der ligger altså en afvejning af, hvor er det, man lægger vægten, og hvordan kommer man rundt om det hele. Der er mange forskellige mål, der er mange forskellige dimensioner af performance. Vi ser det samme også på universiteterne. Der skal forskes, der skal uddannes. Der skal laves forskning med en vis videnskabsetik, man skal bidrage til samfundet, og man skal også bidrage til at sikre, at den nyeste viden er tilgængelig og relevant for forskellige fagområder. Det samme ses på Sundhedsministeriets område. Der skal være ydelser af en høj kvalitet, og det er vigtigt, men der skal også være sammenhæng og koordination i patientforløbene. Der skal være valgfrihed, og der skal være adgang til information. Det skal være transparent for brugerne, og der skal være kort ventetid på behandling. Det er ikke altid, at de ting
harmonerer uden videre. Nogle gange så er der behov for en koordination imellem de forskellige ting. Så med en situation med mange forskellige performance-mål, så er der også ofte nogle styringsmæssige udfordringer. Der er en koordinationsproblematik, der handler om, hvordan man afvejer mellem de forskellige målsætninger. Og der er også nogle steder et spørgsmål om, jamen, hvad betyder det helt konkret? Altså, hvad betyder det konkret at opdrage børnene til at forstå deres samspil med naturen og forstå demokrati? Og hvad betyder det at skabe sammenhængende patientforløb? Hvordan gør det, når det skal være operativt i et konkret behandlingsforløb? Det er nogle af de styringsmæssige udfordringer, der ligger på koordinationsområdet. Derudover så er der også en motivationsproblematik, som er en styringsmæssig udfordring. Hvordan motiverer man de ansatte til at arbejde for at realisere de her organisatoriske mål frem for de egne mål? Det kan være, at de ansatte lægger vægt på forskellige mål. Det kan være, at der er nogle fagprofessionelle læger, der er mere optaget af at sikre overlevelse, end af at have fokus på de koordinerede patientforløb. Hvad gør man så? Hvordan sikrer man så en motivation omkring koordination i sundhedsvæsenet? Og hvad nu, hvis der er trade-off mellem den her koordination og de bedste lægefaglige ydelser? Hvordan sikrer man så, at de ansatte føler sig motiveret? Og hvordan sikres det, at det ikke manipuleres med målingerne, hvis der er dokumentationskrav, der bliver sat i værk for at fremme kvaliteten af de offentlige ydelser? Så der er altså styringsmæssige udfordringer forbundet med, at der er multiple dimensioner af performance i den offentlige sektor. Men der er også nogle forskningsmæssige udfordringer. Når der er så mange forskellige dimensioner af performance, så bliver det også lidt vanskeligt at få alle dimensionerne med, når man skal måle det. Hvis man fokuserer på én dimension af performance frem for en anden, ja, så kan det komme til at skævvride billedet af, hvad performance er. Hvis man kun måler på effektivitet, så kan det være, at man ikke får kvaliteten med, og man altså på den måde får et andet billede af, hvordan performance i det offentlige udvikler sig, end tilfældet egentlig er. Det betyder også, at det valg, man gør af performancemål, kan være med til at forme det billede, man får af, hvordan udviklingen er i den offentlige sektor. Brewer siger på den måde, at alle performancemål er subjektive, men altså, at der er nogen, der er mere subjektive end andre. Det er rigtigt, for så vidt, at det helt grundlæggende, at det, man ser på, vil forme det indtryk, man har af, hvordan virkeligheden ser ud. Men det er sådan en ontologisk betragtning. Hvis vi ser på, hvordan vi faktisk måler det, så er der også forskel i kvaliteten af de mål, vi bruger, og i høj grad de udtrykker noget stabilt. Så det er omkring begrebet performance. Der er mange dimensioner af det. Der er nogle styringsmæssige udfordringer i det, og der er også nogle udfordringer med det forskningsmæssigt. Så meget om begrebet performance. Det andet centrale begreb, det er begrebet public service motivation. Oprindeligt så var det her begreb tæt knyttet til den offentlige sektor, altså der var sådan set tale om en public sector motivation, ud fra en forståelse af, at den motivation primært fandtes blandt de offentligt ansatte. Men i de senere udviklinger af begrebet, der er der blevet lagt vægt på, at public service motivation også findes i andre sektorer, altså for eksempel i den private sektor. Og det er fordi, at det på den måde i højere grad er et spørgsmål om service end en sektor, når man leverer offentlige ydelser. Vi kan for eksempel sige, at skoler findes både i den private sektor og i den offentlige sektor, så forestillingen om, at man kun skulle gøre noget godt for andre gennem undervisning i den offentlige sektor, den virker lidt usandsynligt. Derfor er public service motivation i dag noget, man ser findes, eller antager for findes både i den private og den offentlige sektor. Hvorfor skulle der være en sammenhæng mellem public service motivation og performance? Ja, altså public service motivation som begreb består af flere forskellige dimensioner. I udviklingen af begrebet har der været en udvikling i, hvad for nogle dimensioner der indgår, og det er sådan set et arbejde, der stadigvæk pågår. Men helt typisk så arbejder man med en dimension, der hedder commitment to the public interest, som er en pligts- og loyalitetsbaseret motivation for at levere gode offentlige ydelser. Der er en anden dimension, som handler om compassion, som handler om, at det er den identifikation, man har med brugere og borgere, der gør, at man har den her følelsesmæssigt baserede motivation for at gøre noget godt af andre. Den tredje type, den handler om attraction to public policy making, hvor der er en motivation til at prøve at påvirke beslutningsprocesserne for dermed at skabe rammerne for bedre offentlige ydelser. Og endelig så er der en dimension, der hedder self-sacrifice, som altså handler om, at man er villig til at tilsidesætte sine egne behov for at hjælpe andre og for at levere gode offentlige ydelser.
jo højere grad man tilsidesætter sin egen behov, ja, jo højere grad vil man måske også bruge tid på at gøre noget godt for andre. Så det er de flere dimensioner, der indgår i målingen af begrebet public service motivation. Og det særlige er, at de hver især er blevet operationaliseret med nogle service-spørgsmål. Og det er det, der danner grundlag for, at forskningsfeltet optræder som et samlet forskningsfelt, det er, at der bliver en vis kumulativitet, fordi de forskellige forskningsprojekter bruger det samme mål. Og på den måde kan de resultater, der skabes, stilles i forhold til hinanden. Hvorfor skulle der så være en sammenhæng mellem de her dimensioner af public service motivation og performance? Lad os prøve at se på det mere konkret. Det man forventer, det er altså, at motivationen handler om energi, og at den energi, man er interesseret i at lægge i arbejdet, stiger, hvis man har større public service motivation, og at det netop vil føre til en bedre performance. Men man har også en forventning om, at det gør sig gældende, hvis der er overensstemmelse mellem de ansattes public service motivation og deres arbejdsopgaver og deres omgivelser. Altså hvis du er motiveret af at gøre noget godt for andre, når du arbejder i den offentlige sektor med uddannelse, med sundhed, med administration, ja, hvis du så møder op på arbejde og oplever, at det ikke er det, der sker, så vil den energi, du har i kraft af din motivation, ikke nødvendigvis omsætte sig i, at du gør en ekstra indsats, mens du er på arbejde. Hvis vi ser på commitment to the public interest, altså den dimension af public service motivation, der handler om en pligt- og loyalitetsbaseret fornemmelse af at gøre noget godt for andre. Ja, så kan man sige, at hvis man for eksempel er folkeskolelærer, så kan man synes, at det simpelthen er et ønske om at bidrage til det fælles bedste. Det fælles bedste, at man har en veluddannet befolkning, og det gør noget godt for udviklingen af samfundet fremover, at børnene har et højt uddannelsesniveau. Det kan altså være, at den type motivation gør, at man så som folkeskolelærer lægger ekstra energi i arbejdet. Det kan også være, at ens motivation i højere grad er baseret på indlevelse, altså at man har en indlevelse i elevens situation. Man synes sådan set, at det vil være godt for lille Peter at lære noget mere, og at det vil hjælpe ham fremover. Man kan forstå, at hans situation vil blive bedre. Det kan også være, at man som folkeskolelærer synes, at det er vigtigt at deltage i beslutningsprocesserne for at forbedre rammerne omkring undervisningen. Det kan for eksempel være, hvis man har en reform, der skal implementeres, og der er brug for, at den bliver iværksat på en fornuftig måde ude på skolerne. Så kan det være, at de fagprofessionelle af hensyn til at få en fungerende folkeskole på længere sigt, involverer sig i det arbejde. I den situation kan de være motiveret af attraction to policy making, af et ønske om at deltage for at forbedre rammerne. Endeligt så kan det også være, at der er en sammenhæng mellem public service motivation og performance, hvis folkeskolelærerne har mere af den dimension, der kaldes self-sacrifice. Altså hvis man tilsidesætter sine egne behov for at tale med elever, for eksempel hvis man bruger fritid, hvis man går lidt længere end ellers for at bruge tid på at forklare elever faglige ting, eller til at tage møder med forældre, eller ordne vanskelige sager, så kan det være, at det fremmer performance i folkeskolen på den længere bane. Så der er altså nogle helt konkrete grunde til at tro, at der kunne være en sammenhæng mellem public service motivation og performance. Det næste spørgsmål, det er, om den også kan påvises empirisk. Og der er efterhånden en vis mængde forskning på det her. For det første så er der altså en række studier af den her sammenhæng, der er baseret på subjektive performance-indikatorer. Det vil altså sige, at det er undersøgelser, der er baseret på spørgeskema-data, hvor det er respondenternes subjektive vurdering af enten deres egen, deres organisations, deres ansattes eller deres leders performance. Det, der er en styrke ved den type studier, det er, at man kan spørge til performance bredt. Altså man kan sådan set bare sige, hvordan vurderer du din egen performance på en skala fra 1 til 10? Eller hvordan vurderer du din nærmeste leders performance på en skala fra 1 til 10? Den type spørgsmål kan vurderes på tværs af sektorer og arbejdsområder. Så der sker sådan set ikke nogen afvejning mellem dimensioner af performance umiddelbart, fordi man spørger til performance bredt. Bagsiden af sagen, det er så bare, at man heller ikke kan være helt sikker på, hvad det er for nogle dimensioner af performance, respondenterne vurderer, når de svarer. Så her har man altså et sådan generelt spørgeskemamål med de styrker og de svagheder, det indebærer. Studier, der er baseret på den her type mål, subjektive performance mål, finder generelt positiv sammenhæng mellem public service motivation, mens der ikke er nogen, der rapporterer negative sammenhæng.
Og det gælder altså både de studier, hvor der er fokus på individers vurdering af egen performance, subjektive vurderinger af organisationens performance, og studier, der er baseret på ledernes vurdering af de ansattes performance. I midlertid så er de her studier baseret netop på subjektive vurderinger, og det er også karakteristisk, at man måler både motivation, public service motivation og performance i samme survey. Det giver nogle problemer, fordi at man får det, der hedder common source bias. Altså når man spørger om begge dele i samme survey, så vil der være en tendens til, at folk sidder og krydser nogenlunde systematisk af på omkring 4-5 stykker, eller hvad det nu kan være, tværs igennem surveyen. Og det giver i sig selv en tendens til, at der er en sammenhæng. Derudover så kan det også være politisk korrekt at svare positivt, både i forhold til public service motivation og performance. Altså, der kan være en fejlkilde i form af en social ønskværdighed, der kan få de samme individer til at angive, at de har en høj performance og et høj public service motivation. Hvis man bliver spurgt, om man laver noget, så vil det være ukorrekt at sige, nej, jeg laver ingenting. Hvis man spørger folk, om de vil gøre noget godt for andre i samfundet, så vil det være opfattet som ukorrekt at sige, nej, jeg er faktisk mest optaget af at mele min egen kage. Så det betyder, at hvis man spørger på den her måde, så er der altså også nogle grund til at være sådan lidt, måske er det ikke helt sikker viden. Måske kunne vi godt ønske os noget bedre om. Men sammenfattende set, så kan man sige, at de studier, der er gennemført med den her type data, de finder sådan set positive sammenhæng mellem public service motivation og performance. Men i midlertid, så kan vi altså ikke rigtig sige andet, end at der er en sammenhæng. Vi kan ikke sige, at det nødvendigvis er en kausal sammenhæng, hvor det er motivationsformen, der har betydning for performance, fordi tingene bliver målt i samme survey. Da der altså er nogle problemer med studier baseret på surveydata, så er det en styrke, at vi også finder eksperimentelle studier af sammenhængen mellem public service motivation og performance. Et eksempel på det, det er et studie, som Bellet har gennemført i Italien. Og det han gør her, det er, at han laver et felteksperiment på et hospital, hvor han opfordrer sygeplejerskerne på hospitalet til at deltage frivilligt ved at donere noget af deres tid til at pakke nødhjælpsudstyr, som sendes til en krisezone. Der taler jeg om et randomiseret eksperiment, men det gennemføres i en konkret offentlig sektor sammenhæng. Han inddeler så sygeplejerskerne i nogle forskellige grupper og udsætter dem for to forskellige interventioner. Der er en gruppe, hvor han konfronterer sygeplejerskerne med en person, der nyder godt af deres arbejde, og så ser han, om det har en effekt på deres performance. Og så har han en anden intervention, hvor han beder dem fortælle om det arbejde, de laver, og om hvorfor det er vigtigt. Så der er således en anden intervention, der handler om tydeliggørelse af vigtigheden af arbejdet. Så måler han de her sygeplejerske public service motivation før og efter, og så har han fire mål for performance. Han ser på, hvor meget tid de donerer til det frivillige arbejde. Han ser på, hvor meget nødhjælpsudstyr de pakker, mens de er der. Og så sætter han pakker i forhold til tid og får et mål for produktiviteten. Og han ser også på grundigheden i arbejdet, fordi han ser på, hvor mange af de her pakker, der samles forkert. Så han får fire forskellige performancemål, som er objektive, og som ikke er baseret på subjektiv vurdering af egen performance. Det studiet så viser, det er, at sygeplejersker, der har en høj public service motivation, pakker mere nødhjælpsudstyr, og at den sammenhæng øges, når de konfronteres med personer, der nyder godt af deres arbejde. Tilsvarende så har den anden intervention også en effekt, altså at der pakkes mere nødhjælpsudstyr, hvis vigtigheden af arbejdet tydeliggøres gennem et foredrag. Det, der så er interessant ved det her projekt, det er, at det faktisk gennemføres blandt folk på deres faktiske arbejde. Det er altså ikke sådan et laboratorieeksperiment, og det gør det noget mindre kunstigt. Desuden så er det altså en styrke, at det er nogle ret gode indikatorer på den faktiske performance, der har med at gøre. Men man kan så stadigvæk sige, at det er en lidt speciel situation. Det, der generelt er en af svaghederne ved eksperimenter, det er, at man er nødt til at diskutere om, hvor stor er deres eksterne validitet. I hvor høj grad kan man generalisere til sammenhængen, der ligger uden for eksperimentet. Er det sådan, at et eksperiment i Italien nødvendigvis kan overføres til
at den samme sammenhæng vil gøre sig gældende for folkeskolen i Danmark for eksempel. Det er ikke sikkert. Så derfor så har vi så også et studie, hvor vi ser på public service motivation i Danmark, og hvordan det hænger sammen med en konkret form for performance. En af de meget omdiskuterede performance-dimensioner i den offentlige sektor, det er det er elevernes akademiske eller faglige, boglige kundskaber i folkeskolen. Så det vi prøver at undersøge i et studie her, det er altså, om kan vi se en sammenhæng mellem folkeskolelærernes public service motivation og de karakterer, børnene får i folkeskolen, hvis der ikke er common source bias. Og det, der så er en af styrkerne i det her, det er altså karakteret af et mere objektivt performance-mål end nogle af de survey-studier, vi har, fordi at det er en performance-vurdering, hvor der er en grad af ekstern vurdering. Desuden så er det så en styrke, at man så ikke spørger til performance og motivation i samme survey. Hvad finder vi så, hvis vi på den her måde kobler lærernes individuelle public service motivation med karaktererne hos de elever, de faktisk underviser? Det vi kan se på den her tabel, det er, at i den øverste række, der har vi det, der hedder teachers public service motivation. Det er altså lærernes individuelle public service motivation. Det sammenholder vi med fire forskellige mål for elevernes akademiske kundskaber. For det første, så ser vi på self-efficacy. Og det er sådan set faktisk et subjektivt vurderet performancemål, fordi det er her, lærerne vurderer, om deres undervisning har en virkning på elevernes læring. Så det er altså spørgsmål, der handler om, når de faktisk lærer mere, og at de faktisk bidrager til elevernes læring i klasseværelset. Det er faktisk et subjektivt performancemål. Men dog på en måde, så de ikke vurderer deres egen performance, men vurderer deres performance indirekte igennem elevernes læring. Det er den første kolonne. Den anden kolonne er årskaraktererne. Her vurderer lærerne altså deres egen performance gennem elevernes performance, når de siger, hvad det er for en karakter, eleven skal have ved årets afslutning. Den tredje kolonne, det er de mundtlige eksamener. Her er en større grad af ekstern validering, fordi at der er en sensor med ved eksamen. Endelig så er der også, det man også kan sige om de mundtlige eksamener, det er, at lærerne sådan set er medproducenter. Fordi når man eksaminerer mundtligt, så er man til stede i eksamenslokalet og har på den måde en rolle at spille i forhold til, at eksamen bliver en god proces. Den fjerde kolonne, det er det, der handler om de skriftlige eksamener. Her er læreren ikke til stede og på den måde ikke medproducent, og desuden så er der ekstern censur. Så hvis vi ser på det, så er der altså hen over de her fire mål for performance en stigende grad af ekstern vurdering. Det første, der vurderer lærerne deres performance gennem en vurdering af, hvorvidt de bidrager til elevernes læring. I det andet, der er der tale om årskarakterer. I det tredje er der tale om de mundtlige eksamener, hvor der er ekstern censur, men lærerne er til stede i klasselokalet. I den fjerde er der tale om de her skriftlige eksamener, også med ekstern censur, og hvor lærerne altså ikke er til stede i eksamenssituationen. Så der er en stigende grad af ekstern validering og en faldende grad af subjektivitet i de her performance-mål. Det andet, der er centralt, det er, at i den første kolonne, der er der det, vi kalder common source bias. Der er altså tale om et mål for performance, der er taget eller målt i samme survey, som hvor man har målt lærernes public service motivation. Det vi kan se, det er, at der er en sammenhæng mellem lærernes public service motivation og performance-målet. Det gælder for alle fire kolonner. Det er det, man ser i den øverste række. Der er en lille stjerne bag, som viser, at resultaterne er signifikante. Det andet, vi kan se, det er, at der sker et fald hen over målene. Især mellem første og anden kolonne. Så i den situation, hvor der er common source bias, der er der en koefficient, der hedder 0,218, mens der i den næste kolonne, hvor der ikke er en sammenhæng, er en koefficient på 0,03. Og ud over de øvrige kolonner, 2, 3 og 4, der bliver koefficienten, altså styrken af sammenhængen på samme niveau, sådan stort set 0,03, 0,04, 0,03.
Så det store hop, det sker altså der, hvor der, man går fra common source bias til, at der ikke er common source bias. Så samlet set så er et resultat her, at man skal være meget forsigtig med at tolke på sammenhænge, hvor der er common source bias. Det andet det er, at når man selvom der ikke er common source bias, så viser resultatet altså stadigvæk, at der er en sammenhæng mellem public service motivation og performance mål som årskarakterer, mundtlige karakterer og skriftlige karakterer. Nå, men hvad så? Er det ikke så bare fordi, at der er en sammenhæng mellem motivation og performance, eller hvordan ser det ud i forhold til beslægtede begreber? Er public service motivation noget særligt? Det har vi så undersøgt ved at se på et andet performance mål, som er det, der hedder intrinsisk motivation. Her handler det ikke om motivationen til at gøre noget godt for andre gennem leverancen af offentlige ydelser. Det handler om den energi, man ligger i arbejdet, fordi man godt kan lide arbejdet i sig selv. Her ser vi så også, at der er en sammenhæng mellem den indre motivation og self-efficacy, altså lærernes vurdering af, hvorvidt de bidrager til børnenes læring. Hvis vi ser på årskarakteren, så kan vi se, at her er sammenhængen faldet noget, den er stadig signifikant, men for mundtlige eksamener og skriftlige eksamener, der er der ikke nogen signifikant sammenhæng. Det tyder altså på, at der er en mindre sammenhæng mellem intrinsisk motivation og performance, end mellem public service motivation og performance. En forklaring på det, det kan jo være, at den energi, man oplever, der er forbundet med arbejdet, først omsætter sig, eller i høj grad omsætter sig i resultater, hvis de faktisk er for andre, hvis de netop er interesseret i målet om at gøre noget godt for andre. Så på den måde så er det sådan set ikke overraskende, at public service motivation har en tydeligere sammenhæng mellem de fire performance på mål end intrinsisk motivation. Videre så kan vi se på job satisfaction, altså job tilfredshed, og her finder vi samme mønster igen, altså at der er en sammenhæng mellem job tilfredshed og lærernes vurdering af, om de lærer børnene noget self-efficacy. Det er den situation, hvor der common source bias. I alle de tre situationer, hvor der common source bias, der finder vi en sammenhæng. Men ligesom ved intrinsisk motivation, så ser vi også her, at den sammenhæng nedtoner sig hurtigt, når vi går ud over de mere objektive performance dimensioner, hvor der er en større grad af ekstern validitet. De er der stadigvæk, når lærerne vurderer børnenes kundskaber i årskaraktererne. De er der ikke, når vi ser på de mundtlige eksamener, og de er der ikke, når vi ser på de skriftlige eksamener. Lidt groft sagt kan man sige, altså, at det spørgsmål, som handler om, at lærerne er tilfredse med deres arbejde, det omsætter sig ikke nødvendigvis i den faglige læring, hvis man måler det som mundtlige eksamener og skriftlige eksamener. Det er selvfølgelig set i forhold til, at det gør deres public service motivation faktisk, hvis man undersøger det på den her måde. Så samlet set, så er der altså tegn på, at der er en sammenhæng mellem public service motivation og performance. Ikke bare når det er målt med subjektive mål og common source bias, men også når det måles på mere objektive mål med en større grad af ekstern validering. Det er også tydeligt, at de forskellige datakilder og forskningsdesign har forskellige styrker. Styrken ved de subjektive survey-baserede performance mål er, at de er forholdsvis nemmere at anvende på tværs af sektorer, og at de på en eller anden måde har en komplethed, hvor de er dækkende for performance bredt. Selvom det, og det er en kritik af det, selvom det altså er uklart, hvad det lige præcis er, respondenterne vægter, når de svarer. Men det er meget, meget tydeligt, at den common source bias, der er forbundet med survey-data, er et alvorligt problem. Der finder man en sammenhæng, som man ikke nødvendigvis finder, hvis der ikke er common source bias. Det, man så kan spørge sig om, det er, når man, er det egentlig en sammenhæng, eller er det en kausal sammenhæng? Altså, er det performance, det at det går godt, der gør, at vi føler os motiveret, eller er det den motivation, vi har, der omsættes i performance? Og der kan stadigvæk være nogle forbehold. Det eksperimentelle design tyder på, eller viser en kausal sammenhæng, men om det også er gældende i den danske folkeskole, og om der er nogle omitted variables, man kan tænke ind, ja, der kan man sige, at en ting, man kan diskutere, det er, om public service motivation er det egentlig begreb, eller om det virkelig handler om måske et personlighedstræk som vedholdenhed i arbejdet. Et andet muligt kritikpunkt, det kan være, at når man public service motivation, det måles altså før karaktererne, men det kan også godt være, at hvis
Og det styrker altså, at der skulle være den her kausale sammenhæng, fordi at motivationen måles for resultaterne. Men det kan også godt være, at de resultater, eleverne har, kan smitte af på lærernes motivation, set over en længere tidsforløb. Og at karakterer på den måde, og faglige kundskaber ligger på et højt niveau, der smitter af på, om lærerne har en høj motivation. Men samlet set, så er der altså tegn på, at der er en sammenhæng mellem public service motivation og performance. Det er også nogle forskningsresultater, et forskningsresultat, der støttes af studier, der undersøger de offentlige ansættes adfærd. Lotte Bøge Andersen har lavet nogle studier om fysioterapeuter, der viser, at fysioterapeuter, som har høj public service motivation, i højere grad prioriterer at give ydelser til patienter med varigt nedsatte funktionsevner. Det er altså fysioterapeuter, der kan vælge, om de i deres klinik primært vil behandle folk, der har spændingsudpiner, eller om de vil behandle folk, der er handicappede. Og der er det noget, der er fysioterapeuterne måske nogle gange vurderer sig at være lidt mere tidskrævende, og skulle hjælpe folk, der har nedsatte funktionsevner, ind og ud af døren. Men alligevel så er det altså sådan, at fysioterapeuter, som har en høj public service motivation, de vælger i højere grad at behandle den type patienter. Der er også et interessant studie, der peger på, at praktiserendes lægers udskrivning af recepter på penicillin er knyttet til deres public service motivation. Der er selvfølgelig et enormt problem omkring penicillinresistens, men de læger, der har en højere public service motivation, de udskriver i mindre grad bredspektret antibiotika. Læger, der derimod er motiveret af en meget høj brugerorientering, de udskriver simpelthen mere antibiotika. Så her er altså også tegn på, når man ser på studier og adfærd, at der er en sammenhæng mellem public service motivation og performance. Tak for i dag.